smag på den igen. Noget jeg godt kan lide. Og så på vej ud af hendes krop siger hun, når jeg må hjem og tjekke min blog, for det kan godt være du er bedst til sex. Men Farmville er sjovere end dig. Jeg tænkte, fuck dog af din klamme so, men sagde, vi ses igen om en uge eller to. Når Paradise er over, du ved skæg på din væg. Rullede dig i fløten og shoppede i IKEA. For søde baby, du må få hvad du kan tage. Og jeg har nok igen, når fornuften vender tilbage. Takker Thomas for melodistum og rimet, men lige må du meget gerne gå. For jeg er travlt, ja, jeg har meget jeg skal nå. For jeg skal spille Warcraft, altså Champions League. Jeg skal ud med drengene og tjekke lidt pigefysik. Jeg skal drikke mig i hegnet og nyde den ro. Her når vi ikke hele tiden er to. Wayne Rooney, go Messi, go level up. Wayne Rooney, go Messi, go level up. Hey, så i den der kasse, jeg mener de der. Forresten, hvad sker der lige for? Jo, andre ting, synes du selv du er fin? Er der nogen grund til at gøre din mand til så meget mindre mand og til grin? Hvorfor gør ham til mindre mantra og finde den gode sex udefra? Hvis det er et spørgsmål om tantra, så lån dig over for fanden en bog på biblioteket om emnet og elsk ham indefra. Nå men, så gik de 14 dage, hun skrev igen, om hun kunne komme tilbage. Jeg svarede, du kan godt holde dig væk, sæk, for jeg har fundet mig en ny, og hun er sgu lidt fræk. Og det kan godt være, hun ikke er bedst til sex, men hun vasker mit tøj, laver min mad, og mest af alt så gør hun mig glad, for hun kan spille Warcraft og så Champions League. Hun elsker at tabe mig ud og tjekke pigefysik. Hun kan drikke mig i hegnet og nyde den ro. Her når vi også hele tiden er 2, 3, 4, 5 tantras.